Tak. Så det var meget bedre. Det er blevet mig forundt at byde velkommen til det her grenvalg. Jeg har sørget for at få grene med på alle mine slides for at minde om, hvad arrangementet handler om. Kommer jeg i billedet nu, eller? Tak. Der er et program. Jeg har fået meget få minutter til at blive velkommen. Jeg skal bestræbe mig på at gøre det på meget få minutter. Derefter har vi et program, hvor de 3 bachelor-specialiseringer, nemlig funktionsvidenskab, interaktive digitale medier og kommunikation, de vil blive præsenteret. Dels af nogle af dem, der underviser og forsker inden for områderne, og dels af nogle studerende inden for områderne. Det kunne jo godt være, at man nogle gange har lidt forskellige perspektiver fra de forskellige sider af kateter, om man så må sige. Det er jo et meget komprimeret program. Det er kun lige en smagsprøve, man kan nå at få på det der kvarter. Så det vil være en rigtig god idé at bruge tiden bagefter del til at forsøge at få svar på nogle generelle spørgsmål, men også at komme ud i lounges bagefter, hvor man kan møde lige udenfor. Kan man møde kommunikation og længere ned om hjørnet. Nogle arrangørerne protesterer, så jeg helt forkert på det. Kan man møde interaktive digitale medier og informationsvidenskab. Derudover så er dagen i dag jo ikke enden på alle overvejelser om, hvordan sådan en, hvad et valg kan gå ud på, hvad for nogle spørgsmål man kan have. Så er man selvfølgelig meget velkommen til at opsøge både studievejledere og mentorer. Begge grupper er jo også med her i dag. Efterfølgende er man selvfølgelig også velkommen til at tage fat i nogle af dem, der har holdt oplæg. Så må de selv, eller mig, så må vi selv være især regulere, hvor mange spørgsmål vi synes, vi har tålmodighed til at svare på, og sige stop på en pæn måde, når det er ved at være tid til at stoppe. Ja. Hvad vil det sige at vælge? Ja, det har jeg jo næsten fået sagt. Man skal vælge en af de her 3 grene, og så skal man huske, at det her handler kun om valg af 1 semester. Det handler kun om valg af 6. semester. Kandidatuddannelse, det vælger man senere. Og bare fordi man har valgt kommunikation på 6. semester eller noget andet, så kan man altså godt vælge informationsvidenskab på kandidaten og omvendt. Eller interaktive digitale medier osv. Det er selvfølgelig op til jer hver især, hvad jeres grundlag er for at vælge. Men prøv i det mindste at overveje med jer selv, ja, hvad er egentlig mit grundlag for det valg, jeg nu træffer? Er det interesse? Er det nogle bestemte fremtidsplaner? Er det fordi, det troede jeg? Det sagde min mor, det sagde min kæreste, det sagde hvem ved jeg? I sidste ende, så tror jeg, det er bedst for jer hver især, hvis jeres valg er baseret på, at I ligesom er tilfreds med den viden, I har om den gren, I nu sigter imod, og at I har den rigtige mavefornemmelse. Fordi man kan ikke vide det, før man har gået på det her semester, det her 6. semester. Før man har gået der, kan man ikke rigtig vide, hvad det var, det gik ud på. Ikke sådan dybest nede i maven. Så man er nødt til at også tage en chance. Og man får faktisk kun 1 forsøg. Når man først har gået der 1 gang, så kan man ikke ligesom loop tilbage og tage de andre forfra. Ja, jeg skal nok lægge de her slides ud i jeres Moodle, fordi her der er links til de 2 formularer, man skal bruge til at vælge gren, henholdsvis hvis man er studerende i Aalborg, og hvis man er studerende i København. Nu ved jeg godt, i dag er det jo primært studerende i Aalborg, jeg henvender mig til, men eftersom det her bliver optaget på video og bliver tilgængeligt på det der sådan, internet, jeg har hørt om også, så kunne der jo sidde nogen i København og kigge med fra København. Sidste ting, inden jeg giver ord til informationsvidenskab, kan vi ikke lige få mentorerne og studievejlederne til at rejse sig op for det tilfælde, at man nu ikke ved, hvem de er og gerne vil tale med dem. Der er 1 studievejleder. Ja. Og du hedder? Sandra. Jeg hedder Julia Menser.
Og jeg hedder Rie, jeg er også mentor. Så kommer der en mentor mere, hun hedder Signe, men hun kan ikke være her lige nu. Du kommer til det der bagefter. Okay. Jeg skynder mig lige ord til Thomas og Sandra. Ja, og vi skulle også have haft studerende med i dag. Jeg fik en mail her til morgen om, at han ligger til observation for blindtarmsbetændelse. Så ringede jeg og sagde, at der var en værre tøs, han kunne da godt dukke op alligevel, så lød der et højt krav, så nu tror jeg ikke, det kommer. Men Rasmus kunne desværre ikke komme i dag, vi kunne ikke nå at få en ny ind. Men jeg tror, der kommer nogen her til senere ude i caféen. Men ja, Sandra og jeg, vi har jo lige mødt hinanden alle sammen, så vi skal sige lidt om bachelor i informationsvidenskab. Og det vil starte med en tegning, fordi jeg synes sådan set, at den her tegning, der er produceret af nogle studerende på informationsvidenskab, meget godt fortæller om, hvad det er, man arbejder med. Det er typisk sådan, at man arbejder med IT i forskellige afskygninger, design og udvikling af organisationer, design og udvikling af læring, alle mulige forskellige ting, som det I lige har været igennem her på første modul, for eksempel. Det kunne være en af dem. Men der kommer man ud i nogle meget, meget komplicerede organisatoriske kontekster. Det kan fx være Dansk Bank, det kan være forsvaret, det kan være alle mulige forskellige steder, hvor man skal prøve at agere bindeled mellem mange forskellige typer. Teknikerne, det er dem, der rent faktisk så skal programmere det, man kommer frem til med design. Brugere, der synes, det skal være rart og dejligt, det må ikke koste arbejdspladser, det skal være billigt og effektivt. Sådan nogle processer, man kommer ud i og skal facilitere, de er enormt besværlige. Så det handler om organisatorisk forandring, undervisning, formidling, brugervenlighed, projektledelse, brugerdrevet innovation, demokratiske processer. Det er nogle af de ting, som man kommer ud og arbejder med inden for informationsvidenskab. Og det gør man projekter i virksomheder og organisationer og i hverdagen, hvor IT tages i brug i forskellige steder. Er der noget, man skal sige, der er sådan specielt ved informationsvidenskab? Ja, det ved jeg ikke. Vi har det her, skal det gøre nytte og gavn, så læse informationsvidenskab. Men det er måske nok fordi, der er et specielt domæne, man prøver at henvende sig til, kan man sige, eller man arbejder indenfor. Det er jo ikke alt, hvad vi laver på studiet, gør nytte og gavn. Men det er nogle specielle sektorer, man typisk arbejder med på informationsvidenskab. Altså for eksempel inden for uddannelse, det kunne være IT-støttet læring. E-læring, jeg har faktisk lige lavet nogle forløb, hvor jeg udviklede noget online undervisningsmateriale til første semesterstuderende. Det kan også være sundhed og plejesektor i de her år. Der kommer der enormt kæmpe pres med, at nu skal man til at have robotter ude i hjemmeplejen. Man skal til at have intelligente toiletter, der selv kan skylle de gamle osv. Og dels hvad der er etiske problemstillinger omkring det, men hvad er også praktiske designmæssigt? Hvad betyder det rent faktisk, at man lige pludselig lægger teknologi ud på et plejehjem, eller at ældre skal sidde med en lille robotsæl frem for deres familie? Man må arbejde med grøn IT, bæredygtig IT, digital forvaltning, borgerinddragelse, e-valg. Hvordan inddrager man faktisk folk i online-dialoger? Kultur og hverdagsliv. Jamen, hvad er det for en digital kultur, vi er på vej ind i, og hvad betyder det for os i årene, der kommer? Så det er nogle af de sådan sektorer eller overordnede emner, man typisk arbejder med på informationsvidenskab. Det gør man typisk gennem brugerinvolvering og brugerdrevet innovation. Det kunne fx være ved at lave design mock-ups, gå ud i felten og arbejde med forskellige teknologier. Gennem design workshops hernede er der et eller andet meget kreativt for et projekt, og hvordan man har prøvet at få folk til at, altså almindelige brugere, til at arbejde med mobilteknologi til diabetespatienter. Hvordan kan man på en eller anden måde understøtte folk med diabetes, så de kan tage nogle gode valg, hvad angår sundhed og spisning. Kan man give dem en lille app, så de rent faktisk kan regne ud, hvor meget sukker de må spise, eller hvad det nu kan være. Så hvordan kan man lette hverdagen for forskellige typer af folk, og hvordan kan man inddrage på designprocesser? Det er typisk sådan, at sådan nogle store teknologiprojekter, de får 300 millioner regeringen, bang, og så skal nogle programmører på, der lige hurtigt sætter sig ned og finder på, hvordan skal vi så lave det her? Og i meget ringe grad har man faktisk fat i slutbrugerne, og i meget ringe grad prøver man egentlig at forstå, hvad er det faktisk, der foregår ude blandt folk, hvad er deres forståelse af teknologi, hvordan er deres hverdag. Men det er noget af det, man typisk arbejder meget med på informationsvidenskab. Der er nogen, der har været involveret i projekter om, hvordan kan man motivere til elbesparelser i hjemmet, udvikle designprototyper.
udvikle designspil. Fordi, hvordan kan man på en eller anden måde også komme til at tale med folk om det? En ting er at udvikle, og man kan hurtigt tænke sig i hovedet, så kan vi sætte os ned i en lille gruppe af kreative mennesker, og så kan vi lige finde på nogle fede ting. Hvordan kunne man have sådan en lille en stående, der skifter farve, så man kan se, hvor meget strøm man bruger i huset. Men hvad er det folk, hvordan har de det faktisk med det her med at bruge el i hverdagen? Hvad betyder det for dem at spare på strøm? Er det overhovedet noget, de tænker over? Hvorfor gør de det? Er det økologisk motiveret, økonomisk motiveret osv.? Hvad er det faktisk, man skal gribe fat i, for at forstå folk og designe en teknologi til? Læring mellem elever. Der er masser, der arbejder med iPads i folkeskolen. Igen, man ruller teknologier ud i vildskab, det har man gjort de sidste 20 år. Og der er meget af der står samlet rigtig meget støv. Jeg kunne sige interaktive tavler, whiteboards, er noget af det, der i øjeblikket er købt ind til mange lærerværelser, og måske er cirka 10% af dem i brug. Fordi man igen pusher noget teknologi, men det er med at forstå, hvad kræver det faktisk obligatorisk at få taget det i brug, og hvad kræver det faktisk af efteruddannelse og forskellige perspektiver hos lærere og andre, kompetenceudvikling osv. Og hvordan fungerer det rent faktisk? Gør det overhovedet læringen bedre? Hvad for typer af læring kan man bruge med en iPad? Hvad fungerer ikke? Er nogle af de ting, man kan arbejde med? Og der har vi lige haft nogle projekter, de går på 9 nu, så de er i praktik. Men de har faktisk samarbejdet med nogle lærere om at udvikle noget til padden, og så samtidig også udvikle nogle undervisningskoncepter omkring det. Og det har de kørt noget projekt med i nogle år. Ja, nye medier. I det hele taget nye teknologier. Hvad betyder det lige pludselig, at vi får Facebook? Hvad betyder det for universitetslæring? Jeg kan se, at det interessante er, at der lige pludselig kommer beskeder i sådan et Moodle-forum, hvor Moodle er rimelig tomt. Der er ikke så meget interaktion. Og så lige pludselig finder man ud af, at der kommer sådan slides, ligger nu i Dropbox, er der en 7. semester studerende skriver. Så lige pludselig så eksisterer der sådan en hel masse andre steder, ting bliver delt, og andre steder dialoger foregår. Og hvad er det for en situation, det så stiller os i som universitet, som underviser osv.? Det var nogle af de ting, man kunne arbejde med, og som jeg selv er sådan set meget interesseret i. Ja, og det man typisk arbejder med, kan man sige, jamen jeg har skrevet analyse og dyb, kritisk engageret forståelse af organisatorisk, arbejdsmæssig, kulturel kontekst. Det er fordi for de fleste på informationsvidenskab vil det være utrolig vigtigt, altså ikke bare at hoppe for hurtigt til en designproces, men faktisk have en rigtig god og grundig forståelse af, hvad er det for nogle mennesker, vi designer til, hvad er deres reelle problemer egentlig. Måske er det problem, der bliver formuleret af cheferne om, jamen hvis vi nu får det der Twitter ind, og vi laver noget med noget medarbejderdialog derpå, så tror jeg lige, vi kan booste vores salgsprocent med 47 og den interne effektivitet. Og så straks der er nogen, der ytrer en kritisk holdning om virksomheden, så slam bliver det hele lukket ned igen. Fordi det var ikke lige den type af dialog, man havde tænkt, man skulle have. Så hvad er det for nogle organisatoriske ting, der er på spil? Og altså man skal på den anden side have en kæmpe stor forståelse for, hvad det er for nogle mennesker, man designer til, hvad deres problemer er, før man går ind i den her designproces. Og så kommer man så til designprocessen, og det er typisk noget med, jamen, hvordan skal man inddrage brugere, hvem skal man inddrage, hvordan skal man få folk til at designe. Det er ikke sikkert, at en plejehjemsbeboer eller måske senildemente eller andre grupper, man designer til, at de har nemt ved at komme til de her designprocesser. Så hvordan kan man arbejde med måder at facilitere, at folk bliver meddesigner af nogle produkter på? Hvordan skal man så også som designer forholde sig til, hvad man nu får tilbage? Så der arbejder man utrolig meget med forskellige metoder til, hvordan man kan understøtte det, og det stammer helt tilbage fra det, der hedder den skandinaviske tradition for udvikling af IT-systemer, den skandinaviske systemudviklingstradition. Der er sådan en lang tradition for, hvordan man arbejder sammen om med brugerne. Jeg kan heldigvis tage lidt ekstra tid, fordi der ikke er nogen studerende, så det her tillader mig at gøre, frem for bare at kaste ordet videre. Men her kort, jeg vil ikke sige så meget, vi kan læse mere i studieordningen, eller I kan se, om I ikke kan få adgang på Moodle, og se, hvad der ligger derinde. Men altså, der ligger et projektmodul, det hedder noget så dækkende som IKT i brug. Der kan I nok tænke, ja, der kan man snakke om rigtig mange forskellige ting. Der er et lille kursus i IKT, interaktion og organisation. Og så er der så ligesom for alle de andre et fagets videnskabsteori, og så de her valgfag, som man kan læse mere om. IKT i brug, kort, hvad handlede det om sidste gang? Jamen det var udvikling i IKT, altså agile udviklingsmetoder. Hvordan arbejder vi med det her med design? Hvordan arbejder vi med at
inddrage brugerne, både i forhold til æstetisk, men også etiske aspekter. Mange teknologier, man lægger ud, det kan rejse nogle etiske problemer, kan man sige, og det er også vigtigt at have med. Og hvordan kan vi så på en eller anden måde arbejde med, godt, nu har vi indsamlet en masse fin humanistisk viden, kan vi lige skrive en 30-siders projektrapport, så er vi helt sikre på, at så sidder der 20 programmører, der er klar til lige at tage vores meget humanistiske rapport, og så omforme det til et eller andet system. Det der vil ske med den rapport, det er, nej, det ser fint ud, skal vi holde en brainstorm om, hvad vi så gør. Fordi man skal også kunne snakke et sprog, og være det her mediale bindeled på en eller anden måde, så man skal også have nogle forståelse for, jamen hvad vil det sige, modellere og tale i de forskellige typer af designsprog. Lave prototyper for eksempel, IKT-baserede prototyper, eller på papir eller andre materialer. IKT, interaktion og organisation, der bliver snakket blandt andet læring og samarbejde i netværk og organisationer, og samtidig brugergrænser, flader og brugbarhed. Der arbejdede vi sidste år med spændfeltet mellem, kan man sige på den ene måde, det mere organisatoriske. Hvad betyder det, at universiteterne for eksempel nu har bestemt, at vi alle sammen som forskere skal lægge vores publikationer ind i et bestemt system, der begynder at komme nogle bindinger og nogle krav, og der er en hel masse ting, der lige pludselig begynder at give så meget fysisk udtryk i det konkrete brugergrænseflade, man bruger. Altså, hvad er sammenhængene mellem sådan nogle organisatoriske problemstillinger, magtprocesser, og så hvordan teknologierne faktisk bliver designet. Hvad betyder det for eksempel på Facebook, at man ikke kan unlike, ikke kan dislike? Hvorfor har man implementeret det på sådan en måde? Man kan sige, hvis man skal bruge det i læringssammenhænge, vil det så ikke være relevant at kunne sige, jeg er faktisk ikke enig her, det kan man selvfølgelig godt, men den her måde, at man hele tiden lægger op til, at folk skal være like, og de skal helst på en eller anden måde vise, at de er enige og glade. Og hvorfor nu det? Hvad er det for et perspektiv, der ligger under det? Så ja, og så er der fagets videnskabsteori, og der vil jeg ikke gå så meget ind, men det handler om at tage op, det bliver nogle kursusgange. Det kunne Sandra, hvis hun fik tid til at tale, det gør hun ikke. Så kunne hun sige mere om det, der kørte det sidste år. Men der tager man forskellige problemstillinger op, og det kører på alle de forskellige semestre. Ja, meget hurtigt, så vil jeg bare lige, og det her er nogle meget forskellige projekter, der bare er taget, bare roligt, jeg har 2 minutter på mit ord. Jeg er altså en meget venlig mand, men her er noget daghøjskole, der var nogen, der arbejder med en daghøjskole, de havde sådan en idé om, kunne man ikke bruge IT til at mediere noget med nogle kurser om social angst. De her elever, der havde social angst, og de var sjovt nok ikke så glade for at møde op i klasserummet altid. Og det fandt de faktisk ud af, fordi de begyndte så at tænke, vi kan bruge Google, og vi kan bruge Facebook og alt muligt. Og det var sådan set vist sig ikke helt problemet. De løb så lige det lille problem, det her projektgruppe, at de skulle så forklare, at det faktisk måske var hendes undervisning, der var problemet, og ikke så meget det her med social angst. Og det kan man sige, det er en lidt hård evaluering at få, at det var ikke desværre. Her er der nogen, der har arbejdet med teknologi på sygehuset. Hvordan er arbejdsgangene? Hvad er det nuværende system? Der er aktuelle problemer. Hvordan kan vi så komme videre? Og der er sådan en glimrende eksempel. Hvis denne computer ikke kan logge ind i et program, hjælper det nogle gange at genstarte computeren, så den kan opdatere relevante programmer. Jeg er glad for, det ikke er min hjerteoperation, der afhænger af den gule seddel der, vil jeg så sige. Men det er altså sådan nogle ting, man ser ske i praksis. Ikke en hjerteoperation. Men også bare sådan nogle helt banale ting. Fremtidens hospitalseng. Der er simpelthen folk, der er i gang med at designe intelligente senge, der kan alt muligt. Spule, vende, grille, forskellige ting. Og hvad er det, det betyder for en patient, og hvad betyder det for omsorg, hvad betyder det for læger og sygeplejerskers arbejde, at vi lige pludselig kaster sådan nogle senge ind i dejen. Så der kan man sige, der ligger en hel masse forskellige ting, man kan undersøge omkring det. Og inden jeg så bliver grillet videre af Jørgen eller andre, der nu skal til, jeg ved ikke, hvorfor det skulle dig, skulle gå ud og høre det på min skyld, så vil jeg bare sige tak for opmærksomheden, og I kan kigge mere på projekter og slides og så videre. Godt, tak.